Hej, I kan ikke se mig lige nu. Jeg er lige i gang med at sætte mit ting. Krøllejern. Fordi jeg vil krølle mit hår. Med den her. Og den er ved at varme. Jeg står heller ned på musen her. Ja, men som I kan se, så er den ved at være 100 grader. What? 100, så jeg kan stille på min her. Så jeg kan gå ned. Op på 160. 140, 120, 100, godt. Det kun er 100 grader, det er lidt dårligt for håret her, alt for meget. Jeg vil lige stille min tablet. I kan se, hvordan jeg optager. Wow. Sådan. Så man kan se mange gange refleks. Nå. Men den begynder at lukke nu. Jeg vil bare gerne lige vise jer, hvordan man krøller hår. Så nu skal den bare ikke vente. Godt. Og man må godt have nogle hårelastikker og nogle hårnåler der. Nu har jeg så sådan en donut i, men den skal jeg ikke bruge. Så skal man starte med. Så man alt sit hår. Så sådan en tot ned. Jeg skal jo bare have små krøller. Kan man bare lige sætte den her op i en knold. Så lidt stikken. Bum. Så er jeg sådan rimelig god til det her. Og så må man godt have nogle sådan hårnål her, sådan man kan tage det krøllede hår op. Okay, jeg har et spejl her, som I så. Som jeg så vil gøre det med. Så jeg har så mit hår her. Så det er også en rimelig fedt look. Så ja. Ud igen. Min hår skal bare ikke brænde af. Sikkert det er sjovt ud, men det synes jeg ikke. Det var mere, jeg havde lige glemt, fordi jeg kiggede ind i der. Ja, lige meget. Jeg behøver se, hvor jeg kan, når jeg kigger. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nej, det er sådan, det kommer til at se ud. Krøllehjørnet. Spørg. Så skal man lige sætte sådan over på den anden side. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja, cirka 20 sekunder, så bliver det sådan rimelig okay krølle. Det kommer også an på, hvor varm ens krøllejern er. Min er på 120 grader. Kan man lige tage den der ud igen? Så den der over. Så var den anden. Og man skal også passe på sit øre, for jeg har engang
Bum. Min tablet lukker lige ned. Sådan. Nu kommer I til at se det meget sløret. Bum. Så tager vi den her. Og pas på øret, siger jeg bare lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Og voilà. En nogenlunde krølle. Men I vil se looket. Og det her, det er jo bare et look, jeg selv har fundet på. Og så tænker jeg, I bare skal se det. Jeg tænkte, det var sikkert godt for dem, der måske skulle i byen en dag, og så var lige havde brug for en video. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og der ramte jeg næsten mit øre, men det gjorde alligevel lidt ondt. Fordi bare den var så varm, og den tager bare så varmt. Ny. Og så vil jeg bare tage den sidste her. Men jeg vil gerne lige have mit pandehår væk, for det krøller ikke. Det ser ret grimt ud. Den ser mere fedt ud, når det ikke er krøllet. Sådan. Skal man lige... Nu er 3 hårpony, eller hårlistik, eller hårnål i. Og den sidste tot. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Så kan man se det resultatlook. Og så røg pandehåret ned. Jeg skal bare tage alle nålene ud af håret. 3 nåle i håret. Eller sådan en hårnål. Og så en hårlistik. Og sådan ser det så ud. Fordi så kan man gøre sådan her. Sætte alt det her. Og så kan man lave en snoning. Det kan jeg lige vende mig om, og så skal I se. Så vil jeg regne med, I kan se. Ja. Så tager man bare noget hår. Så snoner man. Og tager noget mere hår. Snor. Hår. Snor. Hår. Snor. Hår. Og sådan kan man bare fortsætte. Hov. Og den her video varer næsten ikke mere end 10 minutter. En lille smule mere. Fordi det her det gik lidt længere tid. Hvor du var ulækker, Sasha. Du ligger og slikker dig selv ned i dysken. Men det var det. Så vi ses. Peace. Og det er det resultat. Jeg synes det er rigtig fedt.
Og nogen kan jo vælge at krølle hele håret også, men ja, sådan krøller man hår, og sådan vil det komme til at se ud. Okay, hej. Slukker lige.